Altså velkommen til. Jeg hedder Frederikke, jeg er 18 år gammel, og jeg går på SDU på vej. Og I her lidt om mig. Jeg har min YouTube-kanal, som hedder Frederikke Majdal Kandel. Jeg er autist, ADHD, og jeg vil gerne fortælle jer min historie. Jeg er ADHD, sukkersyg, autisme, og jeg må ikke få så meget sukker. Det er jeg ret træt af, men jeg må få alt nu. Og min yndlingsfilm det er Comikine, og Sandy Family og Morten Mønster. Så det var lidt af min historie. Tak fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Hej.